Lise spørger, hvornår tager I reformen af 2013 og behandling af syge og nedslidte borgere op? Det mangler jeg fra radikale side. Synes I, den sagsbehandling, der foregår på landets jobcentre, at den gruppe borgere er okay? Vi har aftalt at kigge lige præcis på de her reformer af sygedagpenge og førtidspensionsområdet, og er i fuld gang med det. Nogle ting er gået godt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kan se, at der er nogen, der bruger ressourceforløbene, som de er tænkt. Og at der dermed også er færre, der er unge, der får tilkendt førtidspension med afsæt i psykiske lidelser, som kan behandles. Men vi kan også se og høre af de erfaringer, der gøres, at der er også for mange, der bliver parkeret på ressourceforløb, hvor det reelt ikke handler om at afdække noget eller forsøge at skabe noget, men hvor det bare er en udsættelse af en førtidspension, hvor man giver den maksimale længde for at fastholde folk i det system, frem for at de har en egentlig meningsfyldt aktivitet. Og det var ikke tanken med ressourceforløbene, og derfor noget, der skal laves op på. Så er der spørgsmålet om, hvordan tingene foregår i landets jobcentre. Det er også meget forskelligt, men det er helt klart, at der er for mange steder, hvor sagsbehandlerne ikke har tid nok til at løse opgaven for de klienter, de sidder overfor. Og der er der altså nogle spændende eksempler på kommuner, der har valgt at ansætte flere sagsbehandlere, så de havde færre sager per næse. Og kan se, at det faktisk betyder, at flere sager bliver afsluttet, fordi at folk kommer videre. Og derfor er det værd at overveje, om ikke man skal løfte antallet af sagsbehandlere.